Hej så, McQueen. Hej. Hej med dig. Hej skat. Hej, hvor du kan. Hej Basse. Hej. Du er den lille geuranske. Og muldyr kan altså ikke franske, det er helt at gøre. Hej smuk sej. Du siger hej skat. Hej den lille Basse siger hej. Hvad siger du, McQueen? Det siger du, skat? Jeg har været bedre. Skal jeg komme ind og give dig god videre? Er det derfor, du kan? Evo, er I god til det? Hej med dig, bassemand. Hej, Rico. Hej, flotte fyre. Sådan lidt lækker, skat. Ja, ja, vi skal lige give den lille Rico, skat. Det er lidt med kvind. Værsgo, skatter. Og han må også godt få, skat. Kan du lige kysse? Så også lige Rico, ikke også, skat? Ej, han må også godt få. Rico må også gerne få McQueen. Ja, Rico. Gå du hen og spis dagen. McQueen har lidt ejer for den, så det går skat. Og babyhesteren. Bedre. Det er bare godt, så får McQueen. Vi skal drikke. Øj, hvor du hygger dig bare, Basse. Vil du lege med mig? Hvorfor ser du så ud? Hva? Du får en kys. Jeg tror, det mere, det siger til dig hele tiden, hvor han skal i dag. Vi tager mere. Okay. Prøv lige til. Det var godt, bedste mand.